Anna? Anna, vent. Vent. Det her, det kan du kræftede mig ikke være bekendt. Nej, det må du sgu undskylde, altså. Det... Ej, det skal du så ikke tænke på, det. Hej. Er det også? Ses. Hvad så med kasserne? Hvor mange er der da? Der er 10. Ej, men... 10 flyttekasser. Ej, du kunne godt have sagt, at der var så mange... Det har jeg sgu også sagt til dig i telefon. Jeg sagde det til dig, da jeg ringede til dig. 10 flyttekasser, sagde jeg. Kæft, hvor ser du træt ud. Kan du holde til det? Hun må da køre dig hårdt, hva'? Altså, du er jo en gammel mand. Nå, tak. Den sad. Jeg troede, I skulle bo stort. Altså, fordi det der, det er jo også stort. Er en campingvogn at være, eller hvad? Er der toilet? Hold dog op. Hvor mange tager du med? Jeg ved ikke, hvad der er plads til. En eller to. Vi skal over i stallen. De står derovre. Knæpper hun også bedre end mig? Hold nu kæft, Anna. Hent nu bare den sidste kasse. Henter du det sidste, så? Det ved jeg ikke. Jeg får en eller anden til at hente, men også leger jeg en trailer. Altså. Jeg skal nok finde på noget. Hvordan har du det? Det ved jeg ikke. Skal vi snakke om det? Jeg savner dig, Anna. Jeg savner sgu at snakke med dig. Jamen, så tal. Ja, det er jo så lige det. Hvordan går det med skriveriet? Det går sgu slet ikke, faktisk. Altså, jeg skriver, og der er bare ikke rigtig... Jeg har ikke rigtig fået fat i noget. Der er sgu ikke noget flow i det. Det er kedeligt. Pissekedeligt. Hvordan har du det? Det ved jeg ikke. Så skal vi snakke om det? Det vil du ikke høre om. Jeg synes ikke rigtigt, jeg har rådet fat i den røde tråd, som lige for øjeblikket. Det er jeg sgu ked af. Ja, men det er også fint. Men... vi ses. Du skal jo nok komme i gang igen. Så gør du jo altid, skat. Ja, skat. Hvor fanden siger du det? Det er rent. Du finder jo altid på noget, ikke? Tak. Det er der ikke noget tak for.